Når en patient bliver indlagt på et hospital, bliver der ofte taget en blodprøve, så man kan afgøre, om patienten har infektioner eller andre sygdomme. Blodprøverne bliver analyseret her på hospitalets laboratorium. Ofte er der ventetid, og det forsinker behandlingen. Det forventes, at det fremover bliver muligt at foretage mange af laboratorieanalyserne ved patienterne og dermed få et hurtigere resultat. I samarbejde med biotekvirksomheder er forskere fra Polynanocenteret i gang med at skabe mulighederne for at designe laboratorier i ministørrelse, de såkaldte biochips. Biochips er plader på størrelse med en fingernegl med bittesmå rør, der er ned til en tusindedel af et hårs bredde. Rørene fungerer som kolber og forbindelsesrør i et kemisk laboratorium i miniatyrstørrelse. Vi vil gerne gøre det nemmere at udnytte labber- og chip-teknologi kommercielt. Polynano er støttet med 37 millioner kroner af det strategiske forskningsråd. Forskningen er tværfaglig. Udover danske forskningsinstitutioner, hospitaler og firmaer, indgår også partnere fra blandt andet Tyskland og USA. De tyske institutioner har en betydelig viden om mikromekaniske produktionsmetoder, der vil komme projektet til gavn. Projektets amerikanske forskere har en stor viden generelt om biochips. Centrets forskning er bygget op omkring udvikling af biochip til 5 konkrete brugere fra hospitaler til biotekfirmaer. På Herlev Hospital arbejder professor Inger Marie Svane med immunterapi i kræftbehandling. Hun er i samarbejde med en forsker fra Polynano med til at udvikle en biochip, der kan finde de immunceller i patienternes blod, som hjælper med at bekæmpe kræftcellerne. Biochippen kan gøre dette mere effektivt og dermed forstærke behandlingen. Et andet projekt undersøger fremtidige lægemidlers effekt på menneskelige celler. Et tredje konverterer et traditionelt blodlaboratorium, så det kan være på en biochip. Det sidste projekt går ud på at udvikle en chip, der kan analysere DNA-prøver. For at tilgodese de forskellige slutbrugere, konstruerer forskerne et antal forskellige chip til formålet. De støbes i plastik. Chippen bliver testet hos slutbrugeren og justeret. Derefter støbes en ny, lidt bedre end den sidste. Processen gentages, indtil chippen fungerer optimalt. Udover de videnskabelige artikler og PhD-afhandlinger, som kommer ud af projektet, opbygges et netværk og kompetencer hos de biotekvirksomheder, som er tilknyttet forskningsprojektet. Målet er, at biotekvirksomhederne i fremtiden vil kunne gå ud og tilbyde produkter, der ligner det, som er udviklet hos Polynano. Polynano bliver derved et internationalt forskningsmæssigt kraftcenter og kan samtidig fungere som en katalysator for udvikling og produktion af fremtidens biochips i Danmark. Sådan at vi som en lille nation kan få del i det store markedspotentiale, der er i denne nye teknologi.